Fedt, I med efter introen, og jeg kan også godt fortælle jer og love jer, at det her, det bliver altså en af de fede, synes jeg, fordi I kender mig alt for godt. Jeg elsker simpelthen bare LED-lys, og kan ikke få nok. Jeg har det under Audien, jeg har det på terrasse, jeg har mit carport, jeg har det alle steder indenfor. Jeg synes næsten ikke, man kan få nok LED-lys. Vi har også masser af LED-lys allerede i Fly By Yard indenfor, og nu skal vi altså have det under vandet. Det har jeg altså glædet mig ret meget til. Fordi de her kæmpe, kæmpe yards, der har det her lys, når de ligger nede i Monaco og lyser nede under vandet. Jeg synes, det ser så hamrende fedt ud. Så derfor så glæder jeg mig rigtig meget til, at vi skal i gang med det her. De her LED-lamper, som jeg har købt, har jeg købt på AliExpress, eller hvad de hedder, de der sider. Og de var ikke sindssygt dyre. Jeg synes heller ikke, de var billige. Men de ser ud, som om de er ret god kvalitet. Og det skal de også være, fordi de skal være ude i al slags vejr nede under vandet, så vi skal så det skal være en vis kvalitet. Så det håber jeg selvfølgelig, at købe. Ellers så synker båden sikkert bare på et tidspunkt, og så har jeg fundet ud af, at det er skidt. Det er faktisk ikke så godt. Nå, anyway, det vi skal gøre, det er, at vi skal bore nogle huller i båden, og det er altså ikke meget for, men det bliver man jo altså nødt til for at få den her ledning ind. Så skal vi give den noget silikon, Sikaflex, eller hvad det er, du selv mener er det rigtige. Jeg har altså i dag valgt at købe noget marine silikone, og så ved jeg godt, at der allerede er nogen, der begynder at skrive noget, men det har jeg altså valgt at bruge som det rigtige. Og der findes selvfølgelig et helt hav. Jeg ved, 3M laver også noget, der er endnu dyre. Det kunne jeg ikke få fat på, så derfor så har jeg altså startet med at bruge det her marine silikone. Vi skal bruge nogle huller, vi skal line dem op, så de sidder nogenlunde ens. Det er altså ikke super vigtigt, de sidder ens. Men de skal minimum sidde lige i vandoverfladen eller under vandet, før at det giver det her effekt. Hvis den sidder ovenover, så bliver det altså ikke det samme. Så det går vi altså i gang med i dag i den her video her, og så håber jeg altså, at vi får det hele til at virke. Jeg kan nok ikke lave det på en dag, men vi prøver så godt vi kan, og så ser vi altså bare komme i gang. Så følg med. Nå, lidt af en milepæl her, fordi vi har det her LED-lys, der skal sidde nede under vandet. Og nu er det sådan, at lige nu, så mangler jeg nogle nye trimsensorer, før jeg kan samle mit drev. Så derfor så tænker jeg, nu kan jeg lige så godt finde ud af, hvor det her LED-lys skal sidde. Jeg har fundet ud af, at jeg bliver nødt til at bore indenfra og ud, fordi der sidder en masse ting herinde. Og for at jeg ikke rammer dem, så borer jeg indenfra og ud, men jeg skal til ledningen, der skal igennem her. Men jeg skal lige finde ud af, hvor lavt de skal sidde, men jeg kan jo se, at vandet har gået helt derop til. Og det kan jeg se hele vejen rundt. Hvis man ser ham på siden, der har den godt nok ligget lidt dybere her. Det skal poleres væk. Men så vi kan regne med, at vandlinjen er her. Det stemmer nogenlunde med, at vandet suser herinde på de her trimbrædder, og dem kan man så justere ned. Så den skal bare sidde. Ja, så jeg forventer selvfølgelig bare, at det er nok at sætte den her. Ikke for tæt på kanten eller noget, eller hernede, eller et eller andet. Jeg har aldrig prøvet at montere sådan nogen før. Jeg ved bare, at de skal sidde under vandet. De skal ikke vende ned, og de skal pege lige ud med båden. Så det jeg gør nu, det er, at jeg finder et sted, hvor jeg borer et hul, der er stor nok til, at ledningen kan komme igennem. Så laver jeg altså lige... så når jeg så liner den her op, så borer jeg lige nogle små huller. Og det hele skal fyldes helt vanvittigt op. Nej, ikke vanvittigt, men det skal fyldes godt op med silikone. Sådan, at det her bliver ved med at være tæt. Og så kan vi montere det inde på den anden side på et andet tidspunkt. Jeg skal lige have styr på controllerboksen, om jeg i virkeligheden har den. I kan se her, det er de forskellige farver, men det skulle vi gerne have med igennem, ellers er ikke noget at gøre ved det. Og så tager vi lige et billede af det, så kan vi pille de her klistermærker af, fordi jeg vil helst have hullet så småt som overhovedet muligt. Sådan, at vi kan fylde silikon i, og så lukke det. Ligesom I kan se, der er godt med silikone i den her, ikke? Og de her skruer her, de kommer også til at være fyldt godt op med silikone. Sådan er det. Det er den måde, man gør det på. Og så er jeg selvfølgelig spændt på at se, hvor godt de virker, de her. Til motoren. Og som du så kan se, så vil jeg prøve... Jeg trænger virkelig til at blive gjort rent hernede, det ved jeg godt. Men så vil jeg prøve et eller andet sted herovre. Fokus og bruge et hul, og så er det samme på den anden side, fordi herovre, der sidder altså også rigtig mange ting hernede. Så det er faktisk værd, at vi skal starte herovre med at bruge hul, og så lave samme størrelse over på den anden side. Det tror jeg faktisk, vi gør. Vi starter her. Altså, der er næsten kun én ting. Ej, jeg vil sige, at det her det hamler op med. En ting er, at jeg har brugt hul i afdelingen for at sætte en spoiler på.
det var ikke sjovt. Det var det virkelig ikke. Man frygter, at man laver et eller andet forkert, og så man på afdelingen kunne man skifte dimsen. Nu skal jeg altså bore hul i min båd under vandlinjen. Hvis jeg fucker det, så kan båden synke. Selvom der er pumper og alt muligt til at pumpe ud, så ved jeg godt, at det bliver et meget lille hul. Ledningen kan lige gå igennem, så den skal tværes godt ind i silikonen, så det skal nok blive lækkert, men alligevel. Men alligevel. Nå, jeg har fundet ud af, at det jeg gør, det er, at jeg bor lige under den der. Og så prøver jeg at se, om jeg kan gøre det samme over på den anden side. Altså, højden er jo ikke sindssygt vigtig. Bare de sidder nogenlunde ens, og så skal det der gøres rent. Men det bliver på et andet tidspunkt. Nu starter vi lige her. Som man siger. Wish me luck. Er du sikker på, at det her, jeg gør, det er rigtigt? Har jeg noget valg? Nej. Det er til den ene side. 3 mm op, 3 mm ned. Nå, hvor skal vi sætte den henne? Er det ikke lige der? Der tror jeg kan trykke. Bruge måske den hele vejen igennem. Måske der. Jeg gør det sgu der. Shit, jeg har taget en beslutning. Og da-da-dun. Ja, der er det i gang nu. Jeg har nu brugt hul i min egen båd. Da-da-da-da! Yes, og hullet sidder så her. Og ja, jeg kunne faktisk ikke ramme det bedre end der, hvor jeg ville. Det sidder simpelthen spot on. Ej, hvor er det godt. Det var ikke held. Det var top professionel. Fedt. Jamen, næste skridt, det er at line op. Og bore huller til de skruer, der skal i. Fyld det hele op godt med silikonledning igennem og så videre. På med det næste, og så er vi så langt. Så jeg håber simpelthen, I synes, det er lidt sejt. Hvor mange gange har I prøvet at bore hul i en båd? Yes, så fik vi også lavet hul der. Kan man se det? Det er svært. Der er hul. Jamen, så er det videre til næste step. Og det er jo at få boret nogle små huller til, hvor skruerne skal sidde fast. Og så skal der masser af silikone. Og så sidder de der. Håber vi godt. Lige præcis. Godt så. Næste. Kom. Vi rykker os nu. Der ligger boremaskinen, der er både hul i min båd. Sindssygt. Så prøver vi altså lige at holde telefonen i den ene, mens jeg prøver at putte den her ind i den anden. Det går. Det er godt, der er masser af ledning med til den her. Og så skal I bare se her. Og jeg kan ikke det hele, mens jeg holder. Så sætter jeg den her. Sådan her. Her. Så tager vi den her. Inden man begynder at jage sådan en tilskærende i, så skal man altså lige bruge sådan en her. Der lige rejfer, for ellers så risikerer du at ødelægge alt gældkåben. Gør vi lige sådan her. Sådan i der, så spænder vi den altså lige lidt. Sådan. Sådan. Så er der altså tid til silikone, Sikaflex, eller hvad det er, man selv tror på, er det bedste, der fungerer her. Men der er ingen tvivl om, at man tager allerede det her stykke her og fylder godt op, snasker det til, kører det frem og tilbage, så hele hullet herinde bliver fyldt med det her snask. Så skal vi have snask i her. Godt med snask rundt om her. Så langt ind, som vi kan med det her. Og så hullerne her til sidst. Så det går vi lige i gang med. We'll be right back.
lad nu være at stramme de skruer for meget. Det er ikke det. Det er ikke skruens kraft, du sætter fast med, der gør, den sidder fast. Den er svort ind i silikone. Alt det her kommer til at lime det hele sammen. Nu lader vi det sidde og tørre det silikone. Så tager vi lige en kniv og skærer det af, du kan se. Men det betyder jo ikke noget, du kan se. Men det her, det er helt sikkert tæt. Og det er helt sikkert tørt i morgen, så det er okay. Så nu er der bare en tilbage. Og så bliver den der også sat færdig. Så nu er der altså... Nu er der i hvert fald monteret LED-lys nede under, så det er jo helt perfekt. Så glæder jeg mig til at se, hvor godt de virker, når det er, at det bliver aften, og vi skal ud og sejle. Til at styre undervandslyset, der bruger jeg altså sådan en boks her, Mi-box hedder den. Den hedder RGB, og så White LED Strip Controller. Det er også den, jeg har brugt til lyset indenfor, så det er den samme, så jeg kan faktisk styre den for samme fjernbetjening. Jeg kan også sætte en anden fjernbetjening på, hvis jeg har behov for det. Den her kan jeg ikke tåle at se ude i et motorrum, tror jeg. Så derfor har jeg været nede og købt sådan en lækker kasse, synes jeg selv, hernede i Biltema, med gummiforing og vandtæt og det hele, som jeg så vil montere den nede i her. Den kan faktisk lige sidde med den ene skrue og holde hernede. Og så skruer jeg ledningerne fast her, så kommer det hele ind nedefra, og så kommer jeg til at sætte den sådan her. Så hvis der kommer fugt, så vil det løbe ud af boksen nederst. Det tror jeg er den bedste måde at gøre det på. Det kan altså godt være, at... Det kan godt være, at den faktisk godt kan tåle at sidde derude. Den er jo ikke vandtæt på nogen måde, men der kommer heller ikke så meget vand derned. Men jeg tænker, jeg går ikke... Jeg går med livrem og sæler, og jeg putter den ind i en kasse. Det er nu bedre. Jeg prøvede også at køre en lidt større kasse, men det bliver alligevel for stort. Vi kan altid lave det om på et andet tidspunkt, hvis vi bliver træt af det. Så nu skruer jeg den her fast. Jeg skal lige have fundet nogle ledninger. Så når jeg har fundet ud af, hvordan den så skal sidde, så borer jeg hullerne. Og så går jeg op i båden og gør den klar. Jeg skal bare lige sikre mig, at den rent faktisk kan sidde der med en skrue. Og prøv at se her. Når den her sidder der i kanten, så passer skruehullet lige præcis der. Man skulle næsten tro, den var bygget til det. Det er det ikke, men man skulle tro. Jeg vil så i virkeligheden nok gøre det den her vej, så der er lidt mere plads til alle de mange ledninger, der skal ind her. Ikke? Så det er altså trikset. Og den her programmerer man faktisk ret nemt. Lige snart man sætter strøm til, så skal man ud og trykke på fjernbetjening på den kanal, der ikke er noget på. Og så siger den blip, og så styrer den det hele, og det er super nemt. Så den her skal have plus og minus. Det vil være en rigtig god idé at sætte en kontakt til at styre den. Det har jeg ikke lige nu. Så lige nu får den bare permanent strøm. Og når man så tænder for det, så er der simpelthen undervandslys. Fantastisk! Det er det vildeste stormvejr her. Står en sen aften. Lækker da, at lyset virker jo ikke. Men alligevel. Nå, vi er ved at pakke den ind i den her boks her. Og inden jeg lukker alting ned og skruer det fast, så skal vi lige lave en test. Det gør jeg altså altid, fordi jeg ved lige pludselig, at man er forbundet et eller andet forkert. Nu sætter vi en lige der, så går vi op og monterer ledningen, der ligger heroppe. Og så ser vi lige, at lyset virker, inden vi gør mere. Så tænder vi lige. Wow, så der er altså lys. Hold kæft, det lyser meget. Det er så vidt lyset her. Ej, det her, det bliver fedt. Så har fjernbetjeningen her, det er lidt mørkt. Men I kan se her, at jeg kan skifte farve. Og alle farver, jeg vil have. Jeg kan trykke hvid. Det er så den hvide, den har. Så har vi et mode her. Der står den og skifter farve. Ha! Hvad er det her sejt? Det her det er ret vildt, hvor meget det her det lyser hernede under båden. Det glæder mig godt nok til at se vandet. Der er jo alle de her forskellige programmer, man kan sætte i. Og man kan også bare vælge, hvis man gerne vil have en farve. De lyser altså pænt kraftigt, dem her, skal lige hilse at sige. Ej, hvor bliver det her altså sejt. Jeg ved ikke, om det er svært at se, men det hele lyser altså op. Ej, jeg kan næsten ikke vente med for den her båd i vandet nu. Og hvilken farve skal jeg? Vi kan også bare tage hvid. Fimmer, de lyser meget, de her små pærer. Det bliver godt, det her. Kæft, det bliver godt. Grøn.
blå yndlings. Sådan skal det være. Se, skoene lyser op. Det er sejt. Og så har vi altså sat den herover i en vandtæt boks, og så skal jeg lige have stripset de her kabler, så de ligger ordentligt. Det er skide svært at komme ned. Men så er der altså styr på det. Fedt. Fedt. Sådan ser det ud i Flybar Yard om natten, og hvis man så gerne vil have noget discolys, så kan man lige tænde for det. Og så kan man skifte farve, alt efter hvilken farve man gerne vil have, nede under vandet. Og man kan også sætte den i party mode. Hvad siger I så? Er det her ikke bare super fedt? Tænk i gang, vi har fået det her lys til at virke nu. Og jeg vil sige, nu kan jeg igen bare ikke vente med, den her båd, den skal i vandet, så vi kan få lov at se, om det overhovedet lyser nok. Jeg siger, når den står heroppe på land, der lyser den altså sindssygt meget. Altså virkelig, virkelig meget lys i de der små lamper. Og jeg er selvfølgelig mega spændt på at se, når den kommer i vandet, hvor meget den lyser op, når man ligger i havnen eller ude i Øresund, eller hvor vi nu kommer til at sejle. Jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget. Jeg håber også, at du synes, det her det var fedt. Så hvis du nu selv skal have det på et tidspunkt på din båd, så ved du, hvordan man gør. Så kan vi altid tage diskussionen, hvad for noget silikon, Sikaflex eller M3, vi skal bruge nede under vandet til at tætne med det. Du gør det, som du synes er rigtigt. Det er det vigtigste. Og så håber vi selvfølgelig bare, at det holder tæt, så båden ikke synker. Ja, sådan er det. Anyway guys, det her det var altså dagens video. Jeg håber selvfølgelig, som altid, at du synes, den her var så hammerende fed, at du gider smide en like. Og så håber jeg selvfølgelig også, at du gider subscribe til kanalen. Og tryk på klokken, så du får alle de nye videoer, der kommer. Vi har en masse projekter. Vi har stadig flere afsnit på Fly By Yard. Vi skal have sat drevet på, og vi skal have noget lys til at virke indenfor i cockpittet. Og alle sådan nogle ting skal lige laves. Så det håber jeg selvfølgelig, at I vil følge med på. Så tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, vi ses på en af de andre videoer.